Stup, så skal du lige rykke et eller andet sted, bare lidt den her vej. Mathias Sander Rysgaard fra Hørsholm Svømmeforening har været i vandet her i finalen i dag i 100 meter fri og tog en guldmedalje i det løb. Mathias, hvordan var det at være tilbage i vandet her til DM? Det er også en blanding af det hele, ikke? Det var sådan mit første rigtig løb i hele 2020 på kortbane. Så på den ene side, så er det stadig sådan, altså virkelig fedt, og sådan, okay, nu skal vi bare ud og give den gas. Men på den anden side, så er det sådan lidt angstprovokerende, fordi jeg sad detaljerne nu og alle sådan nogle ting. Og så havde jeg lidt nogle mål om at svømme lidt hurtigere, end hvad jeg nu gjorde, men nu blev det til det, det blev i dag. Har du en idé om, hvorfor du ikke lige rammer det niveau, du havde håbet på? Som konkret, nej. Jeg tror, det bliver lidt rodet, det hele. Jeg havde i morges var sådan helt, altså, der var ingenting, der sad. Vending eller svømning i sig selv sad der overhovedet ikke. Så sad jeg og snakkede med Jon, så jeg, min træner der, ikke? Altså, gå nu ud og have det sjovt. Du har styr på det. Sådan, okay. Så det er egentlig bare at tænke på det, det er at gå ud og have det sjovt. Og det tror jeg egentlig også var det vigtigste. Sådan, altså, det er jo ikke så slemt, det er jo det her, jeg ligesom rigtig gerne vil. Så gå ud og have det sjovt. Sådan, ja, det gør vi jo. Og man kan godt have det sjovt i sådan en svømmehal uden tilskuer og sin træner. Ja, men så laver man jo sin egen fest, ikke? Så hører man den lidt Queen eller noget Beyoncé, alt det der, ikke? Alle de gode ting. Nick og Jay har også været på spillelisten i dag, vil jeg gerne indrømme. Så ja, der laver man sin egen fest. Hvad betyder det for dig, eller hvad har det betydet for dig, at der ligesom har været det her DM i udsigte, som I har kunne træne hen imod og ligesom slutte kortbanesæsonen af med? Det er lidt, så har der været et mål, ikke? Man kan sige, at det hele blev lukket ned i midt marts, hvis jeg husker korrekt. Så det er alligevel ved at være sådan 8-9 måneder siden, der har været et rigtigt stævne. Og jeg ved, i hvert fald inde på center, der har været mange, der var sådan lidt, altså, hvad træner vi til? Stefan, Jon, altså, jeg ligger bare og svømmer frem og tilbage. Hvad skal jeg? Så det var bare sindssygt dejligt at sådan få at vide, der er DM, og det bliver holdt, og det kan godt være, at der ikke er tilskud ting, men det der med at have noget at se frem til, altså, det er virkelig, virkelig dejligt. De næste mål for dig, Mathias, hvad står der på programmet? Nu er der lige et par træner, så noget ferie, og så kalder 2021. Og jeg tænker, sådan mit eget mål det er at svømme hurtigt til Danish Open, så jeg ikke kunne være med til noget sjovt næste sommer, hvis det bliver der, forhåbentlig. Så det er mit mål. Vi glæder os til at følge din fortsatte udvikling, Mathias, og tak for interviewet. Tusind tak.